Vi befinder os nu i Bagagiu i Transylvanien i Rumænien, og det er i forbindelse med Nordsjællands Symfoniorkesters orkesterrejse til området, hvor vi skal give 2 koncerter, henholdsvis i Sibiu og i Târgu Mureș. Og vi bor på Schreiber Tours feriekoloni, feriehuset i byen, en gammel landsby, hvor vi føler os faktisk 100 år tilbage. Det ligger meget smukt i området, store bølgende bakker. Der er lidt solskinsvejr, men det var koldt her til morgen. Rigtig koldt. Men dejligt vejr er det. Vi skal en tur rundt i byen her om lidt. Og senere skal vi have prøve i eftermiddag. Nu er vi så småt ved at samles. Vi skal på tur. Det er de tysk byggede huse, lukket udadtil, men åbnet bagtil. Monumentet skiller grænsen mellem sigøjnerne. Du hører kristenfolk op. Ja. Ja, det er det. Til Sibiu, hvor vi skal spille koncert i aften, og vi har gjort holdt på et udsigtspunkt, hvor vi i baggrunden kan se de højeste bjerge i Rumænien i over 2.000 meter. Hvad smider først? Altså ikke på det her. Har du kigget ned der? Nej. Der ligger simpelthen, som om det var Vesterbrænding. Ja, de fylder bare, de kører her. Man skal simpelthen have det at vide til.
Jeg er på den gamle tyske kirke, og vi er samlet her foran. Den ligger et børnehjem ved siden af. Og, eller en børnehave er det nærmest. Ikke børnehjem, børnehave. Og vi venter lige på de sidste. Hej hej. Den børnehaven er. Det er den gamle tyske skole. Men nu er der ingen tyske lærere og ingen tyske elever tilbage. Præstegården er tømt, det vil sige, at der er ingen præster bor her. Og jeg har tænkt mig på, hvordan tingene foregik med det, at tyskerne flyttede massevis til Tyskland. Og jeg tror, at det er oplevet. Faktisk var der præster, som tog beslutningen at flytte tilbage. Måske hvis præsterne blev hjemme, så var det derovre. Ja, så var der samlingspunkt. Selvfølgelig. I præstegårdens kælder, hvor det står de gamle vinfade. De er tomme, de har ikke været brugt i. Vi har forstået i 18 år. Men de er store. Ja, jeg står og snakker til det, fordi ellers så kan jeg ikke huske, hvad det var om nogle år, hvad det var for noget. Men I skal også med jo, selvom I måske ikke skruer det, men det skal de altså. Nana? Ja. Det var en evangelisk, han havde krone, så han havde alle kroner. Men det var også til menigheden, det her. Nå, det var også menigheden, det her. Oprindeligt var det mur omkring kirken. Nu er der kun bestemte strækninger, man kan sætte et tog. Og det er tydeligt for dem, som tager trappen op i tårnet. Her har vi den tyske skole, den gamle tyske skole. Og den tårnet over indgangen, så befolkningen kom her i kirken. Den vej kom landsbyen. Den tårn var for eksempel bevaret hvede og majs. I behøvede ikke majs, fordi kirken var bygget i 1400-tallet, og majs har en klar væg. Faktisk reformationsidéer begyndte i det 1400-tal med Wycliffe i England og Jan Hus. Men det lykkedes ikke for dem at reformere den katolske kirke. Men det lykkedes for Luther, som vi godt kender. Og da reformationen kom her i Transylvanien, alle tyskerne. Det er også interessant at nævne, hvordan... højtiderne. Først skal jeg fortælle, hvad vi ser der, og bagefter kommer jeg tilbage til Marokko. Så har vi Jomfru Maria med Jesus barn, som katolikker. Står jeg oppe i tårnet. Kirken kigger ud over Pagaccio.